Og velkommen til min bla bla bla. Okay, lad os bare komme til sagen. Jeg har et problem. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre ved det. Hver gang jeg kigger på min ur, så tæller det ned. Nu er der fucking kun 10 uger til, at jeg bliver 40 år. Og jeg må indse det. Jeg har ramt en 40-årskrise. Hvad fanden skal jeg gøre? Der skal ske et eller andet. Skal jeg gøre ligesom alle andre mænd? Skifte konen ud til sådan en ung og smuk kvinde i 20'erne? Sådan en charmerende kvinde, ligesom Lone Hertz. Så hun kan føle mig til at være ung igen. Sådan så jeg glemmer, at jeg er blevet 40. 40 fed og færdig. Ej, det er måske også en dårlig idé. Jeg kan jo egentlig godt lide min kone. Og jeg elsker hende. Hun giver mig plads til alt det her med bilerne og sådan noget. Og hvem fanden skal så vaske vores tøj? Jeg må hellere finde på en bedre idé. Lad os lige gå ud i garagen. Når man nu ikke skifter sin kone ud, hvad kan man så finde på, hvis man skal forkæle sig selv, gøre et eller andet fedt? Noget, som man kommer til at glemme sin 40-års fødselsdag. Jamen altså, hvis der er noget, jeg drømmer om, som jeg også har nævnt i tidligere videoer, så er det at købe en Lamborghini, helst en Huracan LP 610-4. Og hvis jeg skal opnå den drøm, så er jeg selvfølgelig nødt til at give afkald på noget andet. Planen var ellers, som jeg har sagt i tidligere videoer, at Subaru'en skulle lovliggøres, den skulle godkendes med konstruktive ændringer. Jeg har igennem alle 4 år, jeg har ejet den, haft alle mulige ting, jeg hele tiden har gået, og små projekter, hister her, og sådan vil det altid være med sådan en bil her. Men jeg skulle komme frem til, at Red Sky skal sættes til salg. Er det blevet sindssygt, mand? Og hvorfor? Det ved jeg godt, der er rigtig mange, der vil spørge om, fordi hvordan kan man nænde at sælge sådan en bil? Hvordan kan man, når man nu har bygget sådan en fed bil, hvordan kan man så sælge den? Jamen, jeg har en god forklaring. For det første, hvis jeg skal købe en Lamborghini, jeg har jo ikke råd til at beholde alle bilerne og så bare købe en Lamborghini. Rent økonomisk set, så er jeg nødt til at skulle skille mig af med noget af det, jeg har, for at kunne få noget andet. Specielt når det er noget, der er endnu dyrere. Den her bil, den har jeg haft i 4 år, og den har tjent mig så meget. Den har givet mig så meget glæde, den her bil. Det er den absolut fedeste, absolut hurtigste bil, jeg nogensinde har haft. Men jeg er også nået til et punkt nu. Jeg har haft den i 4 år. Jeg har kørt til et hav af træf, fået masser af anerkendelse, vundet konkurrencer. Jeg har haft så meget glæde af den her bil. Jeg har lavet nogle fede videoer, som jeg har lagt op på YouTube. Jeg har været med i en spillefilm. Nordisk Film ringede til mig og spurgte, om de måtte leje den her bil en hel dag til nogle optagelser. Så jeg var i Valby en hel dag. Og så er der nok nogen, der tænker, hvad var det for en film? Jamen, det var Jomfruer for rummet. Det endte så med, at de brugte den ikke særlig meget. Det var meget, meget lille klip i filmen, der var med. Jeg kan lige sætte et billede ind af, hvordan det så ud, og man skal nærmest vide, hvad det er for en bil, for at kunne se, hvad det er. Så det var selvfølgelig lidt skuffende, men Nordisk Film, de ringede og spurgte, og det er selvfølgelig mega fedt at få interesse fra et filmselskab, og mega fedt at få sin bil med i en spillefilm. Så det var mega fedt at være med på sådan et optagsæt en hel dag, og jamen, hvad koster det? Jamen, de tilbyder mig 1.500, men jeg kunne godt regne ud, at når jeg får løn af dem, 1.500 kroner, der skal betales skat, jeg skal køre til København, der bliver brugt noget benzin, jeg skal gøre bilen klar, vask og støvsug osv., så synes jeg, det var lige underkanten. Så jeg sagde til dem, at hvis jeg skal tilbyde den her bil, så skal det koste 2.500, og det gik de med til. Så 2.500 fik jeg for det, så det var en mega fed oplevelse. Men jeg har opnået alt med den her bil, og så kan man sige, at jeg kunne godt beholde den, og jeg kunne stadig godt få meget mere glæde ud af den. Men jeg kan også gøre det, som jeg overvejer, at prøve noget nyt. Skifte den ud med noget nyt, jeg drømmer om. Jeg tror, der var en, der hed Jørgen, der skrev, du må aldrig sælge din Subaru for en Lamborghini. Men det her er jo ikke den eneste Subaru i verden. Hvis jeg kommer til at savne den her bil, og det ved jeg, at jeg kommer til, så kan jeg jo bare på et eller andet tidspunkt, om et par år, eller 4 eller 5 år, købe en igen. Og det kan godt være, at de er steget yderligere pris. Det er de sikkert, men så må man tage det med. Så kan jeg jo bare købe et, hvor der skal laves nogle ting, og så kan jeg jo bare bygge den op fra bunden igen, og prøve at bygge en, der er endnu federe. Så bygger jeg bare en igen,
og så tager vi den derfra. Lige nu, der drømmer jeg om at få en Lamborghini, som har været en drøm i mange år. Og når jeg har prøvet det og fundet ud af, at det var måske ikke lige sagen, eller det kan også være, at det var drømmen, og man drømmer videre om noget andet, jamen så tager jeg den derfra, og jeg er ikke færdig med at bygge biler, og jeg er slet ikke færdig med japanske biler overhovedet. Så det her, det er ikke slutningen. Det her, det har bare været et kapitel i mit liv, hvor jeg har haft den her bil i 4 år, og kan se tilbage på sindssyge fede oplevelser. Sindssyge fede træf, arrangementer, og nye venner, jeg har fået igennem den her bil. Flybar Man, Brian Frederiksmose, alle mulige fede personligheder i denne her branche. Og hvis jeg siger farvel til den her bil, så siger jeg også farvel til den her JDM-verden, fordi det her, det er jo den sidste JDM-bil, vi har tilbage. Altså, vi har jo haft den her Honda CRX, har vi haft i 10 år. Jeg har haft den her Toyota MR2, jeg har haft en Honda Civic Type R. Vi har altid haft japanske biler. Så hvis jeg siger farvel til den her bil, så siger jeg også farvel til den, eller i hvert fald midlertidigt farvel til den JDM-verden. Træf, hvor man bliver inviteret med til JDM-træf, og alle dem, man har lært at kende i hele den her JDM-verden. Og det er selvfølgelig også noget, jeg kommer til at savne, og det er også derfor, jeg siger, at jeg er overhovedet ikke færdig med japanske biler overhovedet. Det kan også være, at næste gang, jeg kører en japansk bil, så er der måske en anden Skyline, som man vil bygge, eller et eller andet. Men det er selvfølgelig vemodigt. Men jeg tror heller ikke, det bliver en nem bil at sælge, fordi den er jo speciel, og den er ombygget, så det kræver også, at man finder en køber, som sætter pris på den måde, jeg har bygget den på. Så, og det er heller ikke værre, at hvis ikke den bliver solgt, så beholder jeg den jo bare, og så udskyder jeg bare min drøm om en Lamborghini. Jamen lad os da lige prøve at tage et overblik over vognparken, som den ser ud lige nu. Red Sky Supra, Audi A8, vores to sommerbiler. Så har vi vores to daily driver, BMW X5 og Volvo V70. Volvoen er en mega fin daily driver, fordi at den er grim, og man skal jo tænke på, når man er nede og parkerer, om den får buler eller riser, og om der er nogen, der banker døren op i, og når man skal ned og aflevere børn, og der ikke er særlig meget plads. Så, men vi har faktisk overvejet at skifte den ud snart, fordi den er ved at være så træt og gammel, at en lidt nyere model måske kunne være på sin plads. Og så har vi BMW X5'eren, og den er jeg sådan set rigtig glad for. Det, der er problemet med den, er bare, at den er så fin, at man ikke tør at tage ud og handle eller tage ned og aflevere børn, fordi kan man finde en parkeringsplads, hvor man holder langt væk fra alle andre, så man kan være sikker på, at der ikke er nogen, der banker døren op i. Så det kan være lidt problemet ved at have en daily driver, der er så fin som BMW'en. Så har vi Audi A8'eren, som vi er mega glade for, som vi har købt i år, og som jeg glæder mig mega meget til at bygge om. Det bliver et mega fed rejse, som jeg glæder at dokumentere på YouTube. Og så har vi Red Sky Supra, som jeg nævnte tidligere, som har givet mig alt på de 4 år, jeg har haft den. Jeg har fortrudt intet. Men hvis jeg skal kunne realisere drømmen om en... Jamen, det her, det er de 3 biler, jeg har kigget på. Vi starter med den første. En Lamo Gallardo LP560-4. Det er den faceliftede model af Gallardoen, der kom i, var det 08 eller 09? Gallardoen kom jo i starten af 0'erne, men er lidt kendt for en bil, der ikke var den allerbedste. Deres e-gear og så videre fungerede ikke specielt godt og sådan noget. Så den faceliftede Gallardo er på mange, mange områder en meget bedre bil. Og den er også noget pænere, synes jeg. Så denne her, og det er selvfølgelig ikke en Huracan, det ved jeg godt, men hvad der er fordelen med den her, det er, at den kan du altså købe for 1,5 til 2 millioner, inklusiv dansk registreringsafgift. Den ligger i det leje. Så er der en Lamborghini Huracan LP610-4, det vil sige, og de her tal, det betyder 560 heste, trækker på alle 4 hjul, 610 heste, trækker på alle 4 hjul, og så er der LP580-2, det vil sige 580 heste, trækker på 2 hjul. Huracan 610'eren er den første Huracan, der kom i omkring 2015, og den er, det vil være en drømmebil, fordi den har de her 610 heste, trækker på alle 4 hjul. Man kan sige 580'eren, jeg kunne godt leve med 580 heste, og det vil også være helt fint kun at bagstræk. Det, der er lidt problemet med 580'eren, det er, at den kommer altså et par år senere, så den er ikke billigere end den der. Det skulle man altså tro, at man skulle tro, at den var billigere, fordi den havde 30 heste mindre og trækker på 2 hjulene. Men den er altså det nyere. Jeg kan finde en Huracan, der er et par år ældre end denne her, og så koster de måske nogenlunde det samme. Det, der så er problemet med de to her, det er, at prisen er
2,2 til 2,8 millioner på danske plader med fuld registreringsafgift. Og hvad så? Jamen altså, der er ingen tvivl om, at hvis det her skulle kunne lade sig gøre, så er det så at sælge Red Sky Supra. Både på grund af pladsen i garagen, men også på grund af det økonomiske selvfølgelig, at frigøre nogle midler, der gør, at det her det kunne blive en realitet. Denne her, den kan jeg nok købe på fuld registreringsafgift, men det er muligt, at jeg er nødt til at sige farvel til denne her også, BMW'en. Og det er lidt tidligt, for jeg har kun haft den i halvandet år, og jeg elsker den her bil. Men hvis det er det, der skal til for, at den her drøm bliver en realitet, så er det det, der skal til. Denne her, det hernede, det virker måske lidt urealistisk, fordi det er en meget, meget dyr bil. Men der er også den mulighed, at jeg kan flexlease, og det er selvfølgelig noget, jeg skal undersøge. Og jeg har et møde med et leasingselskab, så jeg skal selvfølgelig snakke om, hvad koster det at lease den her bil, for det er selvfølgelig en mulighed, men jeg er normalt ikke til leasing. Og det er også noget, jeg kommer til at lave en video om på et tidspunkt, hvorfor jeg ikke, indtil nu ikke har leaset nogen af mine biler, men det er det her, det er det, jeg har i spil indtil videre. Og så kan det godt være, at man synes, at det her det er mega synd, men forestil dig, nu bygger jeg denne her vinteren 23-24, så giver jeg mit bud på at bygge Danmarks fedeste Audi A8. Hvis jeg køber en af de her, kunne det så ikke være fuldstændig vanvittigt, at jeg manden er bindegal? Er det blevet fuldstændig sindssygt? At bygge Danmarks fedeste Lamborghini Huracan. Måske til næste vinter. 24-25. Men hvis jeg skal bygge Danmarks fedeste, så er jeg jo nødt til at slå Senolds blå Huracan med luft under vognen. Det bliver svært, men jeg vil gøre mit bud på det i hvert fald. Eller Lamborghini Gallardo, altså man kan få virkelig mange fede bodykits, luftundervogn, alt muligt til de her biler. Så jeg vil i hvert fald, det er i hvert fald muligt, at jeg kan komme med mit bud på at bygge Danmarks fedeste. Det kunne blive mega fedt og mega vildt content til YouTube. Fordi det er ikke så tit, man ser en så tosset idiot som mig. Hallo? Ja, jeg vil gerne tale med den gamle idiot. Det er til dig. I lille Danmark, der gør det her, som jeg gør, fordi at det her det kommer til at koste rigtig mange penge, og det bliver en mega dårlig investering, men til gengæld bliver det også bare mega fedt. Så det er lidt fremtidsplanerne, fremtidsdrømmene, og derfor så kommer Red Sky til salg, og hvis der kommer en X5'er til salg på et tidspunkt, så bliver det altså fordi, at jeg kører den på fuld registreringsafgift, og så skal der altså frigøres nogle penge. Men jeg skal nok holde YouTube opdateret, så må vi se, hvor den lander.